Friluftsbygningen den er placeret på kanten mellem åben plæne og tæt skov. Bygningens volumener de beskriver plænens geometri, og samtidig på den anden side så strækker de sig ind imellem skovens træer. Med den her bygning der har det i høj grad været ønsket at afsløre man kan sige, det smukke i det naturlige og det basale. Og det har været vigtigt at skabe en stærk sammenhæng mellem inde og ude, at bygningen ikke adskiller sig fra naturens rum, men mere det, at brugen af træ og den stemning, der skaber sig inde, gør, at bygningen mere bliver en forlængelse af skovens rum, og er med til på den måde også virkelig at underbygge den aktivitet, der skal være her, den undervisning i friluftsliv, som skal udspille sig her i bygningen. For os at se, så er det at skabe læringsmiljøer, det er en invitation, men det er virkelig også en forpligtelse til at bidrage med noget aktivt. Det er at udfordre og inspirere gennem rum, der har en særlig karakter og en særlig identitet, der passer til det bygning, vi skal bruges til. Brugen af træ begrænser sig ikke kun til bygningens overflader, men det er også brugt til konstruktion i bygningen og som isoleringsmateriale. Sammen med brugen af jordskruer, som er fundament, og opvarmning og ventilation gennem ventilationsvinduet, der er det med til at sikre bygningens minimale miljøaftryk. Til det der har højskolen i høj grad haft mod til at dedikere bygningen til mere end bare det at svare på de åbenlyse behov.